Nå, endelig ude igen. Og så på en nypløjet marker i solskin og hele muligheden. Så, det bliver spændende. Og så er jeg jo Brian med i dag, jo. Så... Nå, så fik du endelig signal, Brian. Ja. Et 14 signal. Nej. Nede i hul, og det var 14. Helt varmt. Nu ligger den heroppe i det jord heroppe, og det er stadigvæk ren 14 helt varmt. Vi glæder os. Det er spændende. En rigtig signal, jeg har haft i dag endnu i hvert fald. Nej. Jeg vil bare sige, det er mudder i dag. Der skubbet med den, så den skal der være. Er det bly det, eller hvad? Det er godt nok skuffende, hvis det var det. Der er meget bly på den mark, jeg synes. Det bliver mærkeligt, hvis det skulle være det. Er der noget? Ja, nu er der ikke det. Nu er det ikke rent 14 mere, nu er det 17-18 stykker. Og der ligger der noget der. Det ser da lidt blankt, du gør ikke det? Det er jeg ret sikker på, at vi har en sølvfætter her. Lad os lige få pillet jorden af den. Frederik den 5. tror jeg. Wow! Prøv lige at vende op. Det vil godt være. En 8-skilling. Jeg er sikker på. Den har jeg aldrig fundet før. Den er flot, mand. Ej, der mangler noget af den, faktisk. Jamen, der er kongekronen på. Her står der i års, jeg kan se. 1695, skal jeg passe? Ja, 1695. Hold kæft, det er nogle gamle bøtter. Uæh! God start med første. Du var oppe på tid, der kom der jo. Ja, ja. Men det er sølvmand. Ja, det var god start. Yes! Nu er jeg glad. I'm happy. Tillykke. Nå, hvad siger vi her? Det er jo mit første sådan nogenlunde signal. Ja. En 14'er. Ja, det har jeg god erfaring med. Det er en rundt, ja. Ja. Så, må se. Ja, jeg kommer op i bunken. Det er jo noget fedt at stage. Jeg tror nok, det kommer op på. Det lyder som om, der er noget i hvert fald. Ja, så er det i hånden. Det er svært at se det i den mudder. Ja, det er meget godt i dag. Jeg har så også regnet nogle dage. Det er den rigtige dag, vi har valgt at være ude i vejrmæssigt. Fuldtab. Og se, der er et eller andet mønster på her. Okay. Det er en blad eller sådan noget. Det ser lidt spøjst ud. Jeg knækker herfra, så måtte trykke. Jeg må lige give den en gang vibe, så må lige prøve noget, hvad fanden der er. Men det er det. Det, ser, det er en start, kan man så sige. Det ser spændende ud. Ja, men hvad det er, det er et beslag eller hvad fanden. Ja, jeg ved ikke. Men ser. Ja. Nå, Brian, hvad har vi her? Nu prøver vi jo et live dæk for en gang skyld. Og det var her, hvor jeg satte spanen, jo, det var. Vi har en ren 11 her. Ja. Er vi venter utålmodigt? Ja. Er det også dybt, eller hvad? Nej, men sgu ikke, det er ikke så dybt. Men det er ligesom, den ligger dybere nu, efter jeg lige har taget et overflade. Men det er stadigvæk ren 11. Okay. Thank you.
Se! Ja, det skal være mødt, mand! Nu er der heldig at hente sig en live til, for en gang skyld. Nyere 25, tror jeg. Ja, ja. En mønt er en mønt, som man siger. Nej, det er ikke nyere. Nej, det skulle da ikke sige, ja. Står i bunden af det. Er det en Christian den 10'erne, eller hvad? Nej, er det? Ja. Nej, det er en 25 med hul i. Jeg prøver lige at vende om. Jeg tror, det er oversaltet ved det i bunden der. Så det, jeg tror, det er den 34, altså. 32. Ja, 1932. Ja, Christian Tine, som jeg sagde. Anden mønt i dag. Tillykke med den anden mønt. Det var meget godt, du sagde lige, vi tog et live, det ikke var en gang skyld, og så. Jamen, jeg synes bare, det var så rent signalen, så det var det værd. Tillykke med det. Jeg ser da ikke helt ringe ud, Brian. Nej, så er vi klar til dagens kaffepause. Og nu har vi jo ikke ham der gruppeeksperten med, og heller ikke Dan, som skal plads, og vi nøjes med en mummelmand i dag, der ikke er så voldsomt. Okay. Jamen, velbekomme, skal jeg bare sige. Jo, tak. Håber, du bringer flere sølvmænder efter pausen. Ja, det vil vi ikke være så tosset. Nej. Dem kan vi ikke få for mange af. Nej, det er jo, siger du jo. Nå, så er der på signal her efter kaffen. Ja, jeg havde et meget svagt signal, som jeg kun gravede, fordi jeg gik bagefter dig og ikke tænkte, at vi overhalede. Så tænkte jeg, så prøver jeg sgu at grave det. Og hvad sidder der i klumpen her? Ja, det var så svagt signal, jeg ikke engang fik noget tal på. Det ligner en krakrivelens killingsmønte i hvert fald. Ja, gør det ikke det? Jo. Men lad os prøve at få den ud. Umiddelbart ser den rigtig flot ud, faktisk. Nå. Jeg smider de handsker, der har de store handsker på. Det er meget... Hvad løber det på? Wow, den er fed, mand. Prøv lige at vende den om. Den er toskilling. Ja. Oppe i ånden, hvor gammel den er. Jeg skulle lige se her. Hold op. Er det en anden sølvmøntes for dag? Den er fed, mand. 1600 er også fedt, er det ikke det? Må det være? Godt være en 16, det er i hvert fald 77. Så er det 1677, og 1677 skal jeg lige tænke på kongerne. Er det Christian den 5., tror jeg? Nu er det omkring de skånske krige og sådan noget. Ved du hvad? Ja. Det signal, jeg gravte den her på, det er jo totalt latterligt. Nå, så er sølvmanden signal igen. Ja, jeg tror altså, at den her over den. Jeg er bange for, det er noget, jeg har fundet, der ligger dingeren i, men jeg har i hvert fald en. Den svinger lige fra 12 til 18, den der ligger herovre. Okay. Har jeg et eller andet herovre, men jeg er nu ikke sikker på, at det godt kan være signal, der ligger under jorden. Ja, vi venter der. Det må da blæse op. Jeg tror, det er en knap. Bundeknap? En grim udgave. Det er ikke det. Det er en knap, for der er øjetæder der. Ja. Men det er ikke så nemt at få pløren af. Men ej, den er ikke helt ny. Det ligner ikke, ligner ikke sådan en med et flot mønster på. Men dagens første knap. Det var dagens første knap, ja. Ja, det var dagens første knap. Dagens første sølvmønter. Ja. Og grove mønter. Så har han jo signal igen. Nej, insisterende signal. Okay. Prøv at slå høretelefonerne fra, så I kan høre det. Jo, det lyder meget godt. Klumpen.
hvad? Ah, det virker lidt stort. Ja, det er ikke det. Det hænger der jo. Det var stort. Det er en knap. En af de store knapper. Meget stor knap. Det må jeg sige. Et lille øje der. Ja. Men endnu en knap til dig. Det var en stor knap. Jamen, så lykke på det der. Så må vi sige, så er Brian på den igen. 1920-signal. Det er den 20-signal. Okay. Et kobberrør, eller? Hvor? Sådan her. Nej. Åh, oh, hvad er det? Ja, det ser lidt specielt ud, faktisk. Jeg tør, ja, det er bum. Brugte vi, skal jeg prøve at dimme for en sikkerhed? Nå, det tror jeg lige, jeg gør. Den ser meget mærkeligt. Jamen, så er det ikke forløbet, i hvert fald. Jo tak. Jeg aner ikke, hvad det er. Hvis der er nogen, der har et forslag, så sig til. Ja, hvis der er lige et billede, så kan I prøve at spille. Nå, hvad har vi signal? Jeg svinger lidt, men jeg kan lige lyde. Okay. 16-22 faktisk. Okay, og du har slet ikke gravet endnu? Nej. Hoho. Så er sandt for noget. Ja, så tror han på det. Ja. Jamen lad os se. Og det var hurtigt, at det kom med op. Vi kunne faktisk høre lyden. Jeg svinger stadig fra 16 til. Men lyden er god. Ja. 16-22. Spændende. 16-22. Ja. Hov, hov. Ja. Det kunne det faktisk godt ligne. Så nu er det små, jeg tror, det er min handsker. Er det en lille sølvfætter? Jamen, en lille mand. Jamen, det er en mønt. To Rigsbank Skilling 1836. Sådan! Så var du der! Du. Tillykke! Ja, velkommen i klubben. Ja. Sådan. Det er sygt, mand. Men der er ikke de små i hvert fald. Ja, det var lækker. Ja, fint. Flot. Ja, så er du ude ved hegnet og grav. Ja, lige i kanten, må man sige. Ja. Jamen en skrine 29-30. Hey. Jeg prøver at stå lyde fra jer. Det var høj en. Ja. Ja, okay. Jeg er ret med lys. Ja. Det må vi sige. Ja. Guldhornene. Der er kraftigt med nogle små guldhorn. Hvad var det her? Guldhornene kan vi godt udelukke, tror jeg. Ja, det tror jeg. Kommer en anden her. Ja, det bliver mindre og mindre i hvert fald. Ja, der er mønt. Noget kover noget. Bare kræk efter noget pæne, mand. Hold da kæft, mand. Det er jo ligesom, den er smidt i dag. En halv rigsbankskilling. Halv rigsbankskilling, ja. Sådan en har jeg den måler rigtig. Nej, det var ny. Nej. Jamen jeg giver halv. Det giver halv katten. Det er med det er med handsker, ja. Kæft, den er flot, mand. Der er ikke en skade på den lige udebart. Nej. Fedt. Tillykke med den. Endnu en møn. Ja. Lækker møn. Lækker. Skal nu, der er sket en lille smule nu. Nå, endelig fik du signal, hva'? Ja. Yeah.
Det er 17 signal. 17 signal. Ja, den ligger lige her. Den ligner umiddelbart den grøn bønt. Okay. Der er tøn, tøn fætter i hvert fald. Gammel igen, er det ikke det? Ja, en bønt i hvert fald. Jeg tager lige hans grønne af. Meget tøn i hvert fald. Den kommer vi lige tilbage til, den der. Jeg tror, det er en skæringsmøl, der har været. Ja, det er en Frederik-møl, det i hvert fald. Ja. Prøv lige at kigge på den. Ja, den blæser også. Vær tillykke med den i hvert fald. Tak. Nå, har fået ud af, hvad det er? Ja, vi er kommet frem til, at det er en enskinning fra 1812. Okay, ja, det er Frederik den 6. eller sådan noget. Ja. Ja. Men, endnu en mønt. Men det er en gammel mønt. Tillykke med det. Tak. Nå, så har du fundet noget igen, siger ja, man. Ja, endnu et fund kommer op i jorden. Ja. Min tredje knap i dag. Nej. Min store bundeknap. Den flotteste knap, jeg har fundet i dag. Ja, men tillykke med det. Ja, ja. Så har vi da Brian her igen, jo. Ja, jeg har et 18-19 signal. Ja. Og så oppe i Vibbet her, der ligger der noget grønt herovre, kan jeg se. Så det er sgu ikke på den der pinball, tror jeg. Pænt i mønter på den mark her. Bortset lige fra den ene, jeg fandt. Den ja. Der indskilling for 12 der. Jamen den her, den skal vi nok kunne komme til at se, hvad årstallet er på et tidspunkt. Er det en 1804, så meget det er? Ja, det er jo enøret. Enøret, ja. Den her, den skal vi nok finde årstallet på, men... Jamen, tillykke med... En toøret delfin. Tillykke med endnu en mønt. Hej, Robert. Har du et signal? Ja, det er jo langt siden sidst, jeg har det. Men en 16'er. En 16'er? Yes. Her hvor dagen så småt går på hæl. Ja, prøv at se. Det er så store, det er. Okay, spændende. Jeg har ikke til at se, når de er mudder. Jeg. Nå, jeg ved ikke, der er i hånden, kan jeg se. Der er noget der. Åh, oh, er der? Ja. Der. Det er bare et tyndt eller andet, der godt kunne ligne noget velkendt. Det er en sølvfætter, er det? En sølvfætter, jo. Jamen. Toskilling danske. Way! 1805. Okay. Lækker. Nå, op en. Ja. Ja, men du er da en bil. 105. Jamen, du kører med det ældste i dag, må jeg sige. Jamen, tillykke med. Så er Robert i jorden. Ja, det er en 16'er igen. Så. Okay. Nu må jeg se. Det må vi være glade for ja, i dag. Ja, det er dag. Ej, det var sgu hurtigt. En grøn ind. Oh, det er jo en mønt. Ja. Og det er... Skillingsmønt igen eller noget? Nej, Christian den 10. Enøre. Nå, okay. Sådan er rimelig almindelig. 1920-30 år, så. Ja, men det er en mønt. En mønt, ja. Så det var fint. Nå, Brian. Ja. Du er ikke rigtig klar over din dag i dag, jo. Nej, der er lidt til fundposerne i dag. Ja. Og så er vi nået dertil, hvor vi slutter dagen for den omgang. Ja. Det har været en rigtig god dag på marken med en del mønter og masser af signaler, vi ikke har gravet. Altså, der bliver til mange ture her. Ja, vi har jo bestilt vores Manticore begge to, så vi venter på... Ja, vi venter med længsel. Yes, men det var det.